Her blev Werner født, her blev Dorit født, og her blev deres første søn født. Werner er fra Schweiz, og Dorit er fra Danmark. Men historien starter i Hellerup. Dorit er lige blevet færdig med gymnasiet, og nu skal i praktik på en arkitektstue. Hver eneste morgen mødte Dorit en ung fyr, der holdt døren for hende. Han hed Werner. De endte med at blive kærester. De tog til Schweiz og boede der i et år. Jeg rejser hjem til Danmark, og hvis du vil have mig, så skal du rejse med. Okay, jeg tager med. De tog begge to til Danmark. Og der blev de gift og levede lykkeligt til deres dage selv.